Jeg er lige ude og skridte spottemand af. Er der nogen, der kalder på mig eller hvad? Eller skridte spot af. Vi har reddet i 30 minutter i skridt. Og en lille bit trav. Men jeg ville egentlig vlogge lidt, fordi jeg skal ud og redde Frikke her om lidt. Det er længe siden, jeg har reddet hende, så det bliver spændende. Her har vi dyret. Jeg tvinger. Hej du. Hej. Hvad er du nuttet? Stine er lige ude og kigge på banen, om den er fin nok til at ride det, eller så håber jeg, at vi kan ride på stubmarken. Måske, jeg ved det ikke helt. Men vi finder ud af det i hvert fald. Så kan sadlen på Frik. Jeg ved ikke, om det er den her farve, hun vil have på, Stine, eller hvad det er, men nu satte jeg bare lige det på. Og jeg ved ikke, hvornår Stine kommer ind her i stallen, men så må vi jo se, om det er godt nok. Jeg kan også fri igen. Jamen, jeg skulle bare lige til at sige, at vi er lige ved at fyre bandager på bagestet, du. Ja. Jeg tror faktisk, du skal have de sporer af, inden du skal ud og ride egentlig. Hvor, den er der. Skal jeg ikke mishandle det dyr? Ikke i dag. Ikke i dag? Ikke i dag. Her kommer. Er her. Der. Nå, det er bare mig, der. Nu har jeg lige fået Frik ud, og vi er i gang med at skridte i gang på jorden, fordi det plejer Stine og Frik altid at gøre, så det gør vi selvfølgelig også. Så ja, det er hyggeligt. Hun hygger. Hvad er det der? Det er på dansk. Det er på dansk. Det er bare et lille spring til mig. Til dig? Ja, jeg løber bare lidt frem tilbage. Ja, selvfølgelig. Så er Ida lige blevet fyret på Frik en gang. Ja. Det kører indtil videre. Indtil videre er der ikke nogen ballader mere. Ballader? Ja. Så tjekker vi lige bøjler. Prøv at sidde lige med benene. Det er sådan, de ser da fine ud. Frem, frem, frem. Kom. Flot, sådan. Super. Sådan det, og så rider du bare lidt i volter. Super, flot. Jeg kan åbenbart ikke sidde stille med min... Good girl, get over here. Jeg føler mit ben. Hvad laver du? Come on. Go on. Jeg kan. Sid tilbage. Husk at sidde tilbage. Rigtigt. Wow. Rigtig. Videre. Sådan. Videre. Rigtigt. Nej, nej. Sådan. Well done. Frem. Bedre. Læn dig tilbage. Kort galop. Kort galop. Frem. Kort, frem. Great job. Oh, Sadie told cuties. Hvad? Hvad kan du finde ud af det? Ej, det går da godt. Så tilbage. Flot. Ud, helt ud, helt ud. Sådan, flot. Flot, Bebe. Kom, Figgy. Kom til mor. Kom til mor. Helvede. Jeg faldt lige over vores lille kaffebord her. Så har Ida lige sprunget lidt bounces her. Og nu skal vi efterhånden til det. Det er kæmpe spring. Ja. Det var da fint. Let's go. Og så bare fokusere og frem. Åh, det var flot.
Det var fint. Så har vi røde oppe. Røde? Din røde jakke. Mange tak, fordi du så med, og jeg håber, at du kunne lide videoen, og du må meget gerne skrive en kommentar, hvis at du har noget at spørge om. Hej hej!